Hej og velkommen til en ny video. I dag er det lidt en anderledes video, end det plejer. Og det er nemlig, at vi skal have lavet en mystery box til Master Gyra. Skud til Master Gyra på YouTube. Det er mega fedt, fordi Master Gyra, som også er på YouTube, Frank og Vitello, de er ved at lave en Danmarks bedste mystery box serie. Så de har spurgt en masse YouTubere, om de kunne have lyst til at lave en mystery box, og det har jeg selvfølgelig sagt ja til. Så ny her til kanalen, så kan jeg fortælle, at jeg hedder Mads, bedre kendt som Shiny Engel, og jeg laver videoer og live breaks og alt muligt fedt. Så hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere til kanalen, fordi så går du i hvert fald ikke glip af det. I dag dog, der skal vi lave den her mystery box, og jeg har forberedt mig, så det bliver mega fedt. Jeg har valgt at... Den her, den kommer til at ligge i starten af ordren, eller når du åbner kassen, så står der: Kære Master Gyra, Vitello og Frank, tusind tak for, at jeg måtte være med i jeres nye serie, Danmarks bedste mystery box. Jeg har gjort mit bedste for at finde nogle fede kort, som I måske mangler i jeres samling. Tak for tilliden gutter. Men venligst en Shiny Engel. Og de håbede, at folk, der ligesom var med i det her, kunne tænke sig at lave en video omkring det. Så det synes jeg var en god idé. Ellers havde jeg overhovedet ikke overvejet det. Men Frank han er også bare mega god til at finde på fedt content, så nu laver jeg en video, og den første mystery tingeling der er, det er ligesom den her nummer 1. Og nummer 1, det er: i den her pakke gemmer sig mørke, ondskab og power, og hvem ved, måske gemmer der sig et kort, I stadig mangler til jeres masterset. Så jeg har jo været inde og se, så jeg ved jo godt, hvad Vitello og Frank de samler på. Og det gør det meget lettere for mig at lave den her mystery box. Så jeg ved jo, at de samler på Destined Rivals. Så derfor har jeg fundet lidt Destined Rivals kort frem til dem. Så jeg ved, de samler mastersættet, så jeg har valgt lidt forskelligt holo reverse kort og nogle EX'er. Chancen for, at de har pullet dem her, er måske okay stor. Jeg kan ikke huske, om de har pullet dem. Men lad os nu håbe, at de bare mangler en af dem, fordi så er det jo mega fedt. Og ellers så har de nogle kort til mystery. Nej, ikke til mystery, til byttemappe. Så hvordan jeg lige gør det her, jeg er sådan lidt i tvivl. Jeg har de her kuverter, boblekuverter, og så har jeg jo de her graded card sleeves, som jeg tænker, man kunne gøre et eller andet med. Spørgsmålet er bare, om den her, den skal foldes på en eller anden måde, og så gøre sådan her, sådan så man ikke kan se, hvad der er i. Er det ikke sådan, man gør? I guess. Jeg tror, vi gør noget i den dur. Så I kommer med næsten hele vejen igennem den her proces her. Jeg har jo så lige printet og klippet det der på forhånd, for jeg så tænker, at videoen blev lige lidt for lang. Så her er den første pakke. Og den lukker vi sådan her, sådan så der er en lille oplevelse i det. Så nu ligger de her, og man kan jo ikke se, hvad det er. Og så tænker jeg måske, man kunne gøre sådan her. Eller sådan noget. Sådan så når de ligesom trækker den ud her, jamen så er der lige en lille historie til. Det var i hvert fald sådan noget, jeg havde forestillet mig. Så nu prøver vi lige at putte det ned i her, og så kan vi lige prøve at åbne, ligesom at de vil åbne det. Og så er den ligesom lukket sådan her. Og så skriver vi 1. Så nummer 1. Okay, der gemmer sig noget papir hernede i. Okay. Og så er der den her pakke. Så papiret falder ud først. Så tager man den frem og læser. Okay, det er sgu meget fedt. Det er meget fedt, det her. Det er meget fedt. Jeg kunne godt tape det, men det gør jeg sgu ikke. Jeg tror, vi gør sådan her. Vi gør sgu sådan her. Mega fedt. Sådan der. Og så var det den første lige om lidt. Det var nummer 1. Så kan vi lægge den til side. Og så har vi nummer 2. Og I kan næsten regne ud, hvad det går ud på, tænker jeg. Det er noget mega. Det ligger her for dævlen af. Her har vi mega. Så der er en masse
kort fra Mega Evolution. Masse reverse og holo kort. Jeg håber, de mangler nogle af dem. Jeg har ikke styr på, hvorfor nogle de mangler. Det ville også være lidt for creepy, hvis jeg virkelig havde nørdet så meget ned i det. Men jeg ved, at de mangler noget. Så lad os nu bare håbe, at de mangler noget af det her. Så vi gør samme princip. Whoops. Og skriv gerne i kommentaren, hvis det her overhovedet er fedt content. Jeg håber, det giver mening. Ellers så er det Franks skyld. Nej, det er det ikke. Bum. Og så gør vi det samme. Så er det bare lidt mega i stedet for. Whoops. Så det var nummer 2. Så har vi nummer 3, og der har vi sgu noget black and white. Sådan her. Der er faktisk noget non-holo reverse. Noget bulk. Det kunne jo være, der var noget af det manglede. Og så er der lidt holo reverse kort. Og 2 EX kort. Og jeg må lige undskylde, at man kan høre min søn. Han har lige været i bad, så han er bare mega glad. Det er jo dejligt. Så den hedder I lys og mørke. Unova-regionen lærte os, at verden ikke altid er sort-hvid. I denne pakke finder du kort med stil, historie og en særlig aura fra en ikonisk æra. Måske finder jeg også nogle kort, I mangler til jeres masterset. Forhåbentlig. Det krydser vi i hvert fald fingre på. Bum. Så det var nummer 3. Og så har vi nummer 4. Det er de stærkeste rejser sammen. Ja, det er den her. De stærkeste rejser sammen. Nej, de stærkeste rejser starter ikke alene. Hver kamp, hver sejr og hvert nederlag former båndet mellem træner og Pokémon. I denne pakke finder du kort, der handler om samarbejde og om at stå sammen, når det virkelig gælder. Let's go. De var her. Holo reverse, holo reverse. Oh, wow. Hopsakian EX. Let's go. Sådan der. Så må vi håbe, vi ikke afslører for meget her. Så vi kører samme princip. Måske er det egentlig fint nok at lægge toploaderen der. Så. Det er bare vigtigt, at I læser dem her, for jeg synes det er meget sjove. Jeg tror, hvis jeg skulle have gået noget anderledes, så skulle det have været, at det her kort her, det skulle have været så lille, at det kunne være inde i selve lommen, og ligesom, men så ville det også bare blive rigtig småt. Så, jeg ved det ikke. Det kan være, at de synes, det her er meget sjovt. Det håber jeg. Jeg har i hvert fald gjort mig umage. Så, det var nummer 4. Så har vi nummer 5. Se om I kan gætte det. Her er nummer 5. Denne Pokémon er kendt som en ædel kriger. En Pokémon, der kæmper med styrke, præcision og en rolig selvsikkerhed. Denne gang er den ikke tilfældig. Et kort fra jeres egen ønskeliste. Et stort skridt tættere på jeres masterset. Og det er selvfølgelig Hopsakian EX Special Illustration Rare. Så jeg har set... jeg har været inde og kigge lidt. Og der kunne jeg se, at de ønskede sig Hopsakian på deres ønskeliste. Og det er jo klart, når det er til deres masterset. Så det har jeg valgt at gøre. Så vi går all in og giver dem det kort. Så håber vi, at de bliver enormt glade for det. Det tror jeg, de gør. Det er virkelig, virkelig et fedt kort.
Og det, jeg puttede bare det ekstra kort i, det er simpelthen bare for at gemme det væk. Så det er ikke fordi, det skal være noget værd, men det er for ligesom at gemme det. Det kan godt være, de tror det nu. Så det var så nummer 5. Ej, den håber jeg virkelig, de bliver glad for. Det er så fedt et kort. Mega undervurderet, synes jeg. Men det var bare fedt, at det så kan lade sig gøre, at jeg kan give dem det her. Gemmes eller åbnes? Det er jo et godt spørgsmål. Det kunne jo være, at I er heldige at få den reaktion, hvis I trækker de kort der. I får i hvert fald muligheden for at gøre det. Så vi smider de her 2 pakker i. Jamen, det var jo nummer 6, så vi er faktisk ved at være i mål allerede. Så det bliver ikke verdens længste video, det her. Men det er måske også fint nok. Så her er de alle sammen. Så det bliver til 6 pakker. Det er sgu ret nice. Det tror jeg, det bliver en fed oplevelse, det her. Jeg synes virkelig, jeg har fået meget value i den der boks for få penge. Og det er jo mega fedt. Jeg tænker, vi skal da have nogle klistermærker på de her pakker her, tænker jeg. Jeg har jo også mystery boxe på webshoppen. Og der laver jeg dem også personligt, så de ligesom passer til de ønsker, man har. Så man er altid velkommen til at skrive i ordrenoten, at man samler på noget, eller et eller andet. Men altså, det er jo klart, hvis jeg ikke får så mange informationer i selve ordrenoten, så er det svært at personliggøre den. Så jeg har selvfølgelig brug for nogle options. Eller ikke nogle options. Jeg har selvfølgelig brug for nogle informationer for at kunne gøre det rigtig nice. Så ja, for eksempel, hvis man har en på yndlings-Pokémon, så er det måske en god idé at skrive, jeg kan også godt lide de her Pokémons. Fordi det er jo ikke sikkert, at jeg har lige præcis den Pokémon på lager. Så det er altid godt at komme med lidt forskellige muligheder. Og ja, så kan jeg lave den federe. Og i den her situation er det selvfølgelig nemmere, fordi at jeg kender Frank og Vitello, og jeg har set deres YouTube-videoer, så på den måde så er det jo rigtig ikke nemt for mig, men det gør det lidt nemmere at ligesom finde ud af, hvad skal jeg putte i den her boks her. Lad mig sige det sådan. Så nu har de fået lidt mere. Jeg tænker, vi skal adde nogle spørgsmålstegn måske. Sådan lige for at gøre lidt ekstra ud af det. Jeg ved, det er sådan noget min kone. Hun vil sige, hvorfor har du ikke gjort det? Så det er måske en god nok idé lige at få det gjort. Også selvom det ser lidt rodet ud faktisk. Så jeg ved ikke lige, om det var det bedste. Jeg er sgu meget godt tilfreds med det. Så der er masser af mysterie i det her. Og der er 6 pakker. Så det ryger bare ned i en papkasse sådan her. Og så ligger den her øverst med det hele. Det tænker jeg, de bliver glade for. Tror I ikke det? Hvis I synes, den her video var fed, så husk nu at give den et like og smid en kommentar. Og hvad synes du om den her mystery box? Var den fed? Jeg har selvfølgelig smidt, jeg må erkende, jeg har smidt ekstra i den her, og det har jeg simpelthen, fordi jeg synes, det er et mega fedt projekt, de laver, og han kommer til at bruge rigtig mange penge på det. Så jeg har valgt at supporte det her projekt, han har gang i, og skudt lidt mere i. Jeg plejer altid at skyde mere i mine mystery boxes, fordi at det er så fedt at lave, så vil jeg gerne tilbyde lidt mere. Men det er jo klart, det har selvfølgelig en grænse, hvor meget jeg ligesom kan smide i, fordi jeg skal jo heller ikke tage penge på det. Så ja, jeg håber, det giver mening. Men ja, skriv i kommentaren, og husk at subscribe til kanalen, hvis I synes, det var mega fedt det her. Og sådan så I går glip af den næste video eller live break. Puha, det var en lang smør. I må have det pisse fedt, og så ses vi på et eller andet tidspunkt igen. Moin!